Nå. For alle historier, de starter jo med for lang tid siden, men det her er ikke så lang tid siden. Det er måske 300 år siden. Ikke så lang tid siden. 300 år måske. Hvor der er en pige, der bor sammen med sine forældre, og de har en rigtig flot have. Og den her pige, hun er så vild med blomsterne, så hver morgen, så den allerførste ting, hun gør, det er, at hun løber ud om morgenen for at se, om der er kommet nogle nye blomster. Om der er nogen, der er sprunget ud. Og det gør hun også en dag. Og så pludselig ser hun en blomst, som aldrig nogensinde har set før. Og den siger, og hun tænker, jamen hvad er det for en? Og nogle gange så plejer hun at spørge sine forældre, hvad er det for en blomst? Og så siger de, det er den og den og sådan noget. Ikke? Men den her blomst, hun bliver bare nødt til at se, hvordan den dufter også. Så hun tager hele sit hoved og stikker ned i blomsten. Den er ret stor, den her blomst, for at dufte, hvordan den dufter. Men det er slet ikke nogen blomst. Det er en rigtig stor sommerfugl. Og lige da hun stikker hovedet ned i den, så lukker den vingerne. Og det vil sige, at hun får det her støv, der sidder på... Har I prøvet at røre ved en sommerfugl? Hvis man rører ved en sommerfugl, den har sådan noget støv på vingerne. Og hun får det her støv ud over det hele. Og så sker der noget rigtig mærkeligt. Så det er ligesom om, at det her støv, det gør, at hun er lidt fortryllet. Hun begynder at blive mindre, indtil hun er lige så høj som sommerfuglen. Og hvis hun er lige så høj som sommerfuglen, og er i noget græs, så er det her græs, det er næsten lige så højt som hende, ikke? Og så flyver den her sommerfugl ned til hende. Og så spørger den hende, vil du gerne have en flyvetur? Og nu kan vi så sige, hvordan kan hun forstå, hvad den siger? Men det kan hun godt, fordi at hun er blevet lidt sommerfugl selv. Fordi hun har fået det der støv ud over det hele, ikke? Så hun siger, ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne have en... Ja, det vil jeg gerne. Og så siger sommerfuglen, så sæt dig op på min ryg. Og så sætter hun sig på ryggen, og så flyver det. Og de flyver rigtig højt op i luften. Og hun kan se ud over hele det område, hvor de bor i. Så spørger sommerfuglen, er der et eller andet sted, du gerne vil se, men som du måske ikke har set før, men som du var nysgerrig, hvordan så ud? Og den lille pige, hun tænker sig godt om. Og så siger hun, jo, jeg kender en dreng. Han er sådan på min alder, og han praler altid med at have noget utroligt flot legetøj. Og jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan hans værelse ser ud. Og sommerfuglen flyver endnu højere op i luften, og så flyver den direkte ned mod der, hvor drengen bor. Og der er et vindue åbent, og ind af vinduet flyver de. Og pigen lander på gulvet. Altså, hun lander ikke selv på gulvet, det er jo ikke hende, der flyver det. Sommerfuglen, der lander på gulvet, så stiger hun af og står på gulvet. Og hun kigger rundt, og det er faktisk noget rigtig flot legetøj. Det er sådan noget håndlavet legetøj, som hendes far har lavet. Hans far har lavet. Og pludselig så kan hun høre nogle lyde. Det er ligesom om, at der kommer nogen. Og pigen, hun tænker, nej, hvad er nu det for noget? Og så siger hun, hvad skal jeg gøre? Jeg skal gemme mig. Hvor kan jeg gemme mig hen? Og så går hun ind under sengen. Faktisk så har pigen og sommerfuglen, de har fløjet rundt i rigtig lang tid. Og det er faktisk blevet sengetid nu. Det er faktisk om aftenen. Og det der støj, de kan høre, det er faktisk drengen, der er på vej i seng.
Så døren den bliver åbnet, og så kommer drengen i nattøj, og moren kommer bagefter. Og så skal han i seng, og han bliver puttet, og pigen hun ligger dernede under sengen og prøver ikke at sige nogen som helst lyd eller noget som helst. Og så får drengen han får en rigtig god godnathistorie af sin mor. Og den er faktisk så god, at pigen også falder i søvn. Hun sover rigtig godt. Og så vågner hun i sin egen seng. Nå, hvordan kan det være? Der er 2 muligheder. Enten så har det bare været noget, hun har drømt det hele. Alt sammen. Hun vågnede slet ikke og gik ud i haven. Hun drømte bare, hun gik ud i haven. Og så sommerfuglen, og så drømte hun det hele. Og nu er hun først vågnet. Ja, eller også fløj sommerfuglen ind under sengen, tog hende på ryggen og fløj hende hjem i hendes seng. Der er noget specielt ved sommerfuglestøv. Jamen er det rigtigt, fordi det kommer an på, om det er eller om det ikke er. Fordi jeg skal have en det svar, ellers kan jeg ikke svare på de andre 2. Jeg ved det ikke, men jeg ved, der er noget meget... Det her, det ved jeg, det jeg siger noget. Og det er altså rigtigt. Der er noget meget specielt ved det støv, sommerfuglene har på vingerne. Fordi min mor fortalte mig, at hvis de får alt det her støv af, så kan de ikke flyve, og så dør de. Hun blev taget og fløjet hjem til sit eget sigt.